Ja, Zack. Jeg er kommet her i dag for at tale om de store misbrug af internetporno. Ja, det er du ret i. Hvad har du nogle kommentarer? Jamen jeg kan godt lide at se, når de stikker den op i røven der. Det ser mega godt ud. Ja, hvad synes du så mere om det? Synes du det er godt? Ja, selvfølgelig. Og så når de knipper hårdt. Ja, ja, de knipper hårdt i hovedet. Slår hende. Han slår hende oven i hovedet med sin pik. Det er dejligt, så skriger hun. Hun bliver glad. Og så bagefter, så får hun spærm i hele hovedet. Og så bliver hun nødt til at tage af med en klud. Ja, og så knipper de hårdt ind i badet, fordi der får hun varmen. Når hun står og fryser, så tigger hun om pik. Og så tigger hun om rigtig stor pik. Og så bagefter, så knipper de igen hårdt ind i badet. Knipper. Det er dejligt. Hvad er der? Var der noget? Jeg tror, der var en lille liderlig dreng. En lille dreng. Nej, det er bare min kat. Den er liderlig og fræk og sexet og vild og alt muligt. Okay, men vi skal komme videre. Synes du porno er godt? Elsker du det? Ja, selvfølgelig gør jeg det. Jeg synes faktisk, vi skal gå op og lave en lille pornofilm her lige om lidt. Jeg har et kamera. Det er med høj kvalitet. Og så kan vi knippe Cody og min mor. Jeg må hellere gå, før det bliver alt for voldeligt, det her. Vi skal videre. Nej, stop nu. Vi skal fandme op og knippe sammen, mand. Det er helt vildt dejligt. Så kan jeg knippe min mor og Cody og op i røven og i fisen og i munden. Og så kan du få en rigtig svinger. Nej.